Hvorfor har vi et klimaskab her på Georg Berg? Det har vi, fordi vi ønsker at nedbringe vores affaldsmængde. Og hvad er der inde i skabet? Der er beslag og skruer og lignende ting. Jeg kan prøve at vise noget af det. Meget gerne. Der er beslag som den her. Der er skruer og en masse lignende ting. Prøv at komme og kigge. Hvor kan man finde klimaskabet? Det fine klimaskab, det kan man finde her på vores parkeringsplads på Skovsøvej 23 her i Slagelse. Og hvornår kan man komme? Der er åbent hele døgnet rundt. Det ligger ude på den anden side af vores hegn, så du kan bare komme, når det passer dig, også i weekenden. Hvem må bruge Georg Berg klimaskabet? Det må alle er velkommen til at bruge det.